Hej alle sammen. Det er vitterligt første gang, jeg laver en YouTube-video. Så please smid den her video et like. Jeg mener det, please. Men min søster vil meget gerne lige sige hej. Jeg har nemlig rigtig mange søstre. Hvem vil du starte? Okay. Se, det er min søster herhjemme. Hun hedder Malou. Og så har vi min lillebror. Jeg ved ikke, om I lige så ham. Og Malou. Nej. Hej. Ja, det er Marco. Okay, det var bare lige det, jeg ville sige. Nu skal vi over. Hallo. Hvad er det? I skal sige hej, mand. Hej. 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 Nej, Milo, hvorfor har du nacho-klikker? Se, vi har ikke det der facecam ting, så vi kan ikke gå live. Vi kan ikke gøre noget. Vi kan bare sige hej. Se om spille lidt eller andet. Lifting simulator, det er det første, du skal spille. Ups. Fucking spil. Okay, ses.